Hej, mit navn Simon Stage, og mine forventninger til medie i det her og journalistik i det her skoleår, det er, at jeg får bedre styr på nettet, og måske også lidt på at redigere videoer og sætte dem ind på hjemmesider og sådan noget i den retning. Udover det, håber jeg bare på at have et sjovt år på medielinjen. Hej, mit navn er Andreas Vibe Henriksen. Og mine forventninger til det år, det er at lære noget mere om film, så ellers bare er det sjovt med alle de andre. Hej, jeg hedder Caroline Brygger, og mine forventninger til mig selv og til medier i år er, at jeg bliver bedre til journalistik, og jeg bliver bedre til billedredigering og lave film og sådan noget. Og så forventer jeg også, at Lars kommer med kage til mig i hver time, og ellers er bare et super år med jer alle sammen. Hej, jeg hedder Simone Hansen. Mine forventninger for det her år, det er at lære lidt mere om billeder og billedredigering. Og så også noget om journalistik og film. Og så håber jeg bare, at vi får det fedeste år alle sammen. Kom med. Okay, det er det skjult kamera. Kom. Vi filmer drama, hold. Gemmer jeg bag buskeren. Ja, lige præcis. Come on. Jeg er meget stolt over at være med til det her. Meget seriøst.